Okay, denne gang går vi efter det store kub. Cash. Cold cash. Se det her. Ekstra udstyr for tusindvis af kroner. Topsikker. En lille perle. Og ved du hvad? Snart så er det vores sted. Skide godt. Men hvordan får vi fat i den? Fat i den? Vi går ned til Mitsubishi, du. Så køber vi den. Gør det store kub. Kom til Åben Hus den 22. og 23. april og spar op til 20.000 på den nye Cold Cash. Så kan du også deltage i konkurrencen om 50.000. Cash.